Hej, i dag der vil jeg tale lidt om, skal lige få det rigtige her, den logistiske differentialligning, som jo altså lyder, at y-mærke er lig med a gange y gange parentes m minus y. Og lidt efterfølgende der vil jeg komme ind på, jeg vil bevise, at væksthastigheden y-mærke er lig med f af x. Den altså er størst, når f af x er lig med en halv m. Ja. Og jeg vil lige starte med at kigge lidt på bilagene hernede. Der er for eksempel det her bilag, hvor man altså kigger på antallet af reder i de forskellige årstal. Der kan vi altså forestille os, at det er logistisk vækst, eftersom der jo må være en øvre grænse for, hvor mange reder der er. Så vi kan altså se, at jeg kan forestille mig, at grafen den må gå noget eller det her, hvor altså vi har den øvre grænse heroppe m. Vi kan se, at den starter eksponentielt ud, og så er der et punkt her, hvor at væksthastigheden er størst, og at grafen så derefter begynder at flade ud, fordi man er ved at nå den øvre grænse. Det kan jo fx være på grund af pladsmangel, eller fødemangel, eller lignende, ikke også? Og der vil vi jo så senere tale lidt om, at væksthastigheden den altså er allerstørst, når f af x er lig med en halv m. Sådan der. Så man kunne for eksempel sige, det er der, at der er de allerbedste kår for de her skarve til at bygge rede. Og man kunne igen se på det hernede under, hvor det kunne for eksempel afbilde antallet af ænder i en sø i Esbjerg. Ja, det er måske lidt højt sat, men der kan vi igen se, at vi har altså en øvre grænse her, som altså er m. Og så kan vi også se, at væksthastigheden, den altså må være størst, når f af x er lig med en halv m. Så det er altså herude. Perfekt. Super fint. Så jeg vil altså starte med at kigge lidt på den logistiske differentialligning for at bevise, at y-mærke er lig med f af x. Det er altså størst, når f af x er en halv m. Sådan der. Jeg vil starte med at kigge på den her. Y-mærke er lig med a og y-mærke er lig med a gange y gange parentes m minus y. Sådan der. Jeg vil så starte med at gange a og y ind i parentesen. Så vi siger, y-mærke er lig med a gange y gange m minus a gange y gange y. Og vi ser lynhurtigt, at det her det er jo altså det samme som y i anden. Jeg vil så skrive det en smule om, så den altså nu lyder y-mærke er lig med, og så skal vi lige have minus her, fordi vi altså tager det her led først. Det er minus a gange y i anden, plus a gange y gange m. Og vi kan så lynhurtigt se, at det her det altså minder meget om et andengrads polynomium, som jo altså er f af x er lig med ax i anden plus bx plus c. Og vi undlader så lige c i denne omværing. Den kigger vi jo ikke på her, for der er jo ikke a et c. Ja, og vi ved jo fra andengrads polynomier, at hvis a er positiv, så er det en glad parabel, og hvis a er negativ, så er det en sur parabel. Super fint. Så jeg vil lige tegne den hernede. Sådan der. Hvis vi forestiller os et koordinatsystem, hvor at y-mærke er op af anden aksen, og y er ud af første aksen, så ved vi jo fra før, at det må være en sur parabel, fordi at a er negativ.
Derudover så ved vi, at at den skærer i 0,0. Hvis vi sætter 0 ind på y's plads, så kan vi gøre det her. Y-mærke er lige med a minus a gange 0 i anden plus a gange 0 gange m. Og det giver altså 0, fordi at begge led giver 0. Og så har vi altså fundet den ene rod her. Vi ved, at den går igennem 0,0. Derudover så ved vi, at den anden rod altså må være m. Hvis vi prøver at sætte m ind på y's plads, så hedder den altså y-mærke er lige med minus a gange m i anden plus a gange m gange m. Og så kan vi lynhurtigt se, at det er de samme to led, fordi m gange m jo er m i anden. Så det er minus det ene plus det ene igen. Og det er jo 0. Så vi ved, at den altså også har rod her i m. Super fint. Og så ved vi jo, at det var en sur parabel. Jeg tegner den her. Ikke så flot. Men fra andengradspolynomier, så ved vi jo, at de er symmetriske omkring deres toppunkt. Sådan der. Og vi ved, at toppunktet altså er mellem de to rødder. Præcis mellem de to rødder. Så vi går ned her, og ved altså, at det må være lige præcis i en halv m. Ja. Så vi kunne altså vise, at væksthastigheden y-mærke er lige med f-mærke af x, altså er størst, når f af x er en halv m.